Hej, jeg hedder Anne, og jeg er her for at hjælpe dig igennem med at udfylde skemaet. Skemaet, du nu skal udfylde, består først af en indledende del. Dernæst kommer der en mere central del, hvor du skal svare på spørgsmål omkring vigtighed. Dernæst tilfredshed omkring en række dimensioner. Endelig afsluttes skemaet med spørgsmål af blandet karakter. Du kan på den blå statuslinje nederst på skemaet holde øje med, hvor langt du er kommet. Ønsker du ikke eller kan du ikke udfylde skemaet elektronisk, kan du alternativt maile til EKG og få mulighed for at udskrive et papirskema. Det er ikke nødvendigt at udfylde skemaet på én gang. Der er mulighed for midlertidigt at afbryde udfyldelsen, for dernæst at fortsætte senere. Og nu til noget vigtigt. Vi forventer din ærlige og oprigtige mening, for det får alle selvfølgelig mest ud af. Du afgør selv i slutningen af skemaet, om dine svar skal være anonyme. God fornøjelse.